Nu skal I se, hvordan jeg tilsprøjter min storebror med hans fødselsdagsgave. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Anton. Happy birthday to you. Tillykke med fødselsdagen. Ej, det er virkelig nederen, at mor og far ikke er hjemme. Tænk engang, de bare helt har glemt min fødselsdag. Det er det eneste, der husker det, er den eneste, der er hjemme. Må jeg få min gave? Værsgo. Mange tak. Hov. Ej, hvad må det er? Man kan jo ikke få det op. Hvordan fanden kan man pakke det op? Jeg tænkte nok, at du ville give mig sådan en gave, så derfor er jeg sexy. Så, nu skulle den være der. Kan du ikke bare flippe? Det er sejt. Man skal sgu da knife tingene, ligesom i Black Ops. Fucking syret. Jeg knifer alle zombierne i deres peniser. Ej, så der. Nu kommer der noget, nu sker der noget. Hvad må det er? Kan det måske være en vandpistol? Lige til sådan vejr her. Skal du måske have nogle sprøjt? Nå, okay, så må jeg jo bare gemme den til en anden god gang. Måske når vi skal ud og sprøjte på Faster Anna, eller sådan noget. Mange tak. Hvorfor er den våd? Det er bare sådan købt. Nå. Jamen okay. Tak for gaven. Jeg vil gå op og kigge lidt på nogle Black Ops cheats. Hvad laver du? Hvad laver du, mand? Skulle du min vandpistol? Kom her, din lille idiot. Kom her. Nej, og så på min fødselsdag. Du er lortebror. Nej, jeg er ikke på det siden af fødselsdag. Det er et tegn på, at du elsker mig. Jeg har lige fundet ud af, at jeg ikke skal elske dig. Nej, ikke min bokser. Nej. Nu har jeg dig. Nej. Gider du ikke lege en små lege? Nej. Det kan du også gøre. Indtil videre. Der må være. Der må være. Lad mig flygte. Lad mig flygte. Nej. Gangsborn. Kom så, nu fanger vi. Jeg tager bolden. Nej. Nej, ikke buksevand. Nej. Ikke buksevand. Ikke buksevand.
kan ikke klare ham. Jeg har sådan fundet, at han var min lillebror. Han var en ond gris. Hvad i helvede har du gang i? Fucking syge, nu skal jeg. Hvordan? Ah, den skulle stadig på. Sindssyg. Stop nu. Nej, nu må jeg skyde på mig. Nej. Nej!